er i gang med at lave nu, det er en 3v5 8-del dome. Den skal vi lave til noget, der hedder Blast, som er et kæmpe Counter-Strike konkurrence i København. Det laver vi i samarbejde med spiludvikling, hvor spiludviklerne de laver nogle forskellige aktiviteter, der skal foregå inde i domen. Og vi på Event & Lederskab bygger domen. Hvordan skal det se ud? Hvordan skal den henvende sig til publikum? Det er lidt vildt at skulle stå med den her lille model, som jeg har lavet over i Design & Maker-lokale. Og så skulle bygge det i virkeligheden i kæmpe format, hvor der kommer til at gå mennesker rundt herinde. Nu er vi kommet til Royal Arena, og vi har lige tømt vores biler for alle vores ting. Vi er i gang med at sortere vores lægter her til domen. Og så skal den simpelthen stå lige her. Det første beslag, vi har samlet her, det bliver top. Så det bliver der 3,5 meter op i luften. Og så bygger vi ellers ud efter etage for etage. Nu er vi nået cirka 2/3 med domen. Og man kan allerede se, at den begynder at tage form. Det er rigtig dejligt. Nu har jeg siddet med de der tegninger og med den lille dome, jeg har lavet i lasermaskinen. Og så se den nu i fuld figur, hvad jeg lige vil sige. Det er helt vildt fedt. Og så skal vi rundt, hele vejen rundt, løfte. Ej, vi er lige i det afgørende sekunder her af domens. Nu vil jeg ikke sige rejsning. Hvad siger man? Det hedder vel rejsning. Jeg kan slet ikke det her. Så er vi i gang med at skille domen ad igen, fordi at den simpelthen brast. Men altså, det er jo på den her måde, man lærer at finde de rigtige løsninger. Det her, det ville vi aldrig kunne sige os, hvis vi ikke havde prøvet at bygge den. Vi er heldigvis rigtig mange højskoleelever, der stadigvæk er ved godt mod, så vi skal nok løse det. Nu har vi lige fået sovet her hen over natten og fået drømt om, hvordan vi kunne løse den her domkatastrofe, der skete i går. Vi har lejet en sav, så nu har vi kløet alle lægterne i to. Det tager noget af vægten. Og så er vi ved godt mod, og vi håber virkelig, at det kan lade sig gøre i dag. Og vi er allerede rigtig godt i gang på morgenstunden. Vi kunne ikke have gjort det her, hvis alle havde gået derfra og været sådan helt... Det går ikke, vi gør op. Altså sådan, ja, det var nederen, det skete. Det skal ikke ske igen. Så nu kører vi på, og alle er indstillet på, at det nok skal lykkes i dag. Det er rigtig dejligt. Take 2! Vi har hjelme på i dag. Vi har styr på det, og nu lykkedes det. Forhåbentligvis. 3, 2, 1. Altså, den holder den her. Henrik er så glad. Det vi laver lige nu, det er, at vi laver åbninger til domen. Og nu har vi prøvet at sikre det med en masse beslag og skruer på kryds og tværs, så det ligesom ikke kan bevæge sig, når vinden puster til. Så her er den første dør, og så kommer der teltdug på det her lige om lidt. Og det tror jeg kommer til at se rigtig lækkert ud, når vi lige får sat lidt lys på, og det bliver aften, og det skal nok komme til at spille. Vi har rejst en dome i dag. Det er fucking nice. Og vi er ved at være der. Det her, det er det allersidste, vi mangler for at få lappet hele domen. Og så er den jo i princippet færdig. Og sidste klips er